Hej YouTube. Jeg ved godt, jeg ikke har så mange følgere eller abonnenter. Jeg vil bare gerne vide. Jeg vil gerne snakke om nogle ting, for eksempel som menstruation eller sex eller en girl talk eller en vlog eller et eller andet. Så skriv ned i kommentaren, hvad I gerne vil have, jeg skal lave af YouTube-videoer. Jeg lægger ikke så mange op, fordi at jeg føler ikke, at jeg er ikke YouTube. Jeg får ikke penge for at lave YouTube. Jeg gør det af hobby. Så jeg vil bare spørge jer, der abonnerer, eller hvad fanden det hedder, til mig. Jeg vil gerne vide, hvad I gerne vil snakke, eller hvad jeg gerne vil snakke om, hvad der er interessant for jer. Og så vil jeg bare gerne vide, hvad der er interessant for jer, og det synes jeg, at I skal bestemme. Og jeg vil også gerne have, at min kæreste kommer lidt ind i min YouTube-kanal. Så på et eller andet tidspunkt, så laver vi sikkert en kæreste-tag. Fordi det vil jeg virkelig gerne lave. Men husk at like den her video og subscribe. Så ses vi i min næste video. Hej!